One small step for man. One giant leap for mankind. Hvorfor er det så vigtigt at være først? Lige siden menneskehedens fødsel har livet været et kapløb. Den første fødte. Først fremme ved byttet, ved bålet, ved partneren før de andre. Først betyder fordel frem for resten af stammen, fjenderne, konkurrenterne. Første træk har initiativet, fordelen. Førstepladsen har æren og glæden ved at være først. Først er foran. Først er nummer 1. Vi kan slå Hammersmith. Jesus Christ, look at that. Altså, vil du have en med jakke på eller uden? Det bliver ikke 50 cm, ikke? På et tidspunkt må du sige, nok er nok.